Yes, så hjem igen på Lille. Det er koldt derude, blæser rigtig voldsomt. Hård vind. Det blev mange flere penge end at regne med, fordi jeg også købte et par sko. Købte sko til 207 kroner. Men det er jo så på min shopkredit. Jeg har kun cirka 500 kroner tilbage på min lønkonto til min husholdning og lommepenge, så hvis jeg brugte de penge der, så har der ikke været nogen penge tilbage. Så jeg brugte min shopkredit. Mit Mastercard til mit shopkredit. Jeg manglede ikke lige, det jeg manglede allermest. Et par gummisko, jeg synes det var meget pænt og passet til den jakke her. Og kunne den her gamle blå skijakke, jeg fik brugt med en Røde Kors butik 15 år siden. Jeg skal på mine sko, og jeg har jo de her sko her. Gummisko. Også et andet par gummisko, men nu har jeg ikke mere. Så det vil være en god idé, hvis man ikke har så mange penge, og så købe et par stykker af sådan nogle billige sko, gummisko. Det så har man noget, og så underbukser også selvfølgelig, og sokker. Køb billige underbukser og sokker. Skal lige pusse næs og skifte briller. Nogle joggebukser og sådan noget, fordi så har man noget tøj altid. Men det er da ikke sådan nogle billige nogen. Jeg skal have nogle flere joggebukser, de skal så bare være large. Der skal være træningsbukser i kunststof. Helst ikke noget bomulds. Det sveder, man sveder, og de bliver våde og sådan noget. Man sætter sig på en våd ben eller en våd sadel, så bliver man våd. Så det betyder så, at maden blev vist 250 kroner, så købt mere skinke, købt to osterboller, de var helt varme, da jeg købte dem, de er helt friske. Ekstra ost. Det er et oversæt. Der er sådan noget chorizo-pølse, 15 kroner. En smart pack, man kan dele over to. Så dem skal jeg huske at købe nogle af. Der var kun lige en pack tilbage af ekstra underbukser i sådan her. Så jeg skal engang have købt 5-6 pakker og sådan. Købt ekstra popcorn. Og mere det gør ruller, to saft. Jeg fik ikke købt noget cola, men så meget kan jeg ikke have min taske. Vi skal se det hele der. Og jeg har ikke noget lager at købe nu, så jeg køber så trælæns. Jeg køber de dyre trælæns. De her trolæs er for tynde, så man pusser næse og sådan noget, så får man nærmest snot i hænderne. Så jeg kan godt lide trælæns papir og toiletpapir. Og det er de her gummisko, jeg har købt, og det her laver en af. Jeg laver en lille video om det. Jeg har købt billige gummisko i det. Så man synes, de så gode ud. Størrelse 44. Nej, så er sådan noget gult noget og blå, og sådan noget, de er lidt anderledes, den for sort. De passer til min blå jakke. Så dem vil jeg lave en lille video om, ekstra video. Så klokken er 20:12.
Så min kaskredit, nej, min shopkredit. Så. Det var så 234 med madrasser og underbukser, så var der lige 229 kroner for de der gummisko. Så, men det er også billigt, jo. Så det er så, ja, det er 460 kroner eller sådan noget. Så det var næsten næsten 500. Så jeg har så mere eller mindre har saftevand ind til marts. Mangler lige et par stykker mere. Køber fire mere en gang i dag. Fire mere sådan nogle solbær her. Så der er 8, 10, der er 12 saft her. Så jeg har saft til langt ind i februar hos en den er der taget hul på. Den skal så dernede. Og mere fryspose, som jeg bruger 100 masser af hver måned. Så der er rene underbukser her, hvis jeg bliver syg. Jeg kan gå med sådan nogle i 3-4 dage. Så der er til 10 dage, eller op til 14 dage i sådan tre par her. Nå, hvis jeg nu bliver syg og sådan noget, det ligger her. Mange af mine underbukser går der hul i skridtet, fordi det er sådan billige nogen. Fordi det er sådan billige, det går hul ned i skridtet eller en grund. Kommer sådan et hul på, altså, men jeg gider ikke. Jeg er lige ved at pakke ud nu. Lad os lige sætte de der kønhul på plads. Så har jeg købt så to, fordi så har jeg jo en ekstra. Nå, jeg havde så et par køkkenrulle. Jeg har så tre pakker nu. Der er køkkenrulle rigeligt. Lad os putte det der ost og sådan noget ind her. Det er ordentligt nede. Og så har to af de her popcorn. Og så en frisk løbostej, der holder sig til 17. Der er en ny pikantost. Så er der en helt ny ost også her. En ost, der går også lidt skinkost og pikantost. Lav på start. Det der chorizo pølse, der er næsten ikke plads til nu. Så må vi lige lægge den anden, så det her. Skal jeg lige huske at købe de her. De holder sig også helt til 27.6. De holder sig helt til sommer. Så de holder sig rigtig lang tid. De holder sig lidt mindre. Holder sig til 10. marts. Så det er meget smart det her. Man kan åbne det sådan halve par. Koster kun 15 kroner. Så skal jeg altså huske at købe. De er gode til butter med ost og sådan noget. Så der er tomater købt 10 kroner stykket. Jeg gad ikke at slæbe kartofler. Der er også billige kartofler. 2 kilo 9 kroner. Så lad os lige pakke den der ned.
Så, det er jo bare mad i eftermiddag. Så husk ikke at spise mere end det her. Så.